Shall I show you my step? So long, farewell, every day's energy. So long. Det er fandme for langt. Ja, jeg har jo forsøgt at lave nogle historier, som var sådan renset helt ned til mindste detalje for alt. Det er meget, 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 meget rene historier. There's a sad song clanging from the clock in the hall and the bells and the steamboat to boom boom. De historier, som kun er klichéfyldte, bliver der lavet masser af, ikke? Mit mål har så været at lave nogen, som man kunne acceptere, ikke? Altså, hvor man ikke står af. Og det er jo måske bare ved at menneskeliggøre tingene en lille smule. Catherine Deneuve skrev jo et lille brev til mig og spurgte, om hun ikke kunne få en lille bitte rolle i en eller anden ting, som jeg lavede. Og så sagde jeg, det kunne hun ikke, men hun kunne godt få en relativt stor rolle. This reminds me of some of your earlier films, actually. Yeah? Yeah, kind of build this show Yeah, as that's well. very much, yes. Yeah. Wonderful film. Yes, I always related very much to your personal ability. Oprindeligt var den karakter, som Kathy skrev som en 35-årig nære-kvinde. Så hun var jo begejstret og troede, hun skulle svære det sort med sådan en prop, men det valgte vi så at lade være med. Small birds, they don't trigger you. No, it's not good for me. Okay. Not anymore. Nu spiller hun en fransk indvandrer, ikke? Og jeg synes, hun gør virkelig godt. Og det viser jo også, at hun var meget interesseret og kastede sig ud i at improvisere i den her film, hvad hun aldrig har gjort før efter sigende også. Og Selma laver jo også en film. Hendes små fantasistykker, eller hvad du vil, er jo hendes lille eget kunstværk. Hun er i stand til at se livet igennem et musical-filter, som hun selv lægger ned over. Men hvor denne musical normalt ville, prise de store, perfekte ting, så er det ligesom de små menneskelige fejltagelser, der bliver prist her. Hun dyrker det menneskelige, kan man sige, og ønsker at dyrke det menneskelige. Der er lidt Jomfru Maria, ikke? Jeg må sige, at når jeg selv står med kameraet, så er jeg en medspiller. Fordi så bliver jeg betragteren, og så kan jeg så jo også sige ting til skuespillerne undervejs, hvilket er virkelig godt. Det er en god måde. Når jeg står med et kamera mellem de der skuespillere, så bliver jeg ligeværdig på en eller anden måde. Når jeg bagefter møder dem som person, så bliver man jo jordet. Men når man går rundt der med kameraet, så er man ligesom noget. Og de er jo også lidt bange for det. Man kan jo altid være ondskabsfuld med et kamera. Det skal man jo være lidt ondskabsfuld, ellers så får man ikke noget ud af det. Lidt ondskabsfuld, synes jeg.